Så der er GoPro update. Vi lige ved, at det er godt. GoPro-opdatering. Ja. Yeah. Vi er kommet hjem til Hauge. Og vi skal ud og jage, kan I se. Jeg har fået en jakke af Hauge. Yeah. Vi skal ud og skyde med gevær til jagttime. Det bliver fedt. Og vi skal på brænde. Ja. Kan vi ikke få gjort det nu? Ja, det er dig, men. Ja. Og så det er jo godt nok. Ja. Det er godt hver dag. Ja. Så vi kan se. Vi venter på, at Harvos døtre kommer hjem, så Kim kan score. Ja. Og ikke, han er ikke her. Men Kim skal score Celine. Ja. Ja. Det var det. Farvel.